Hej med dig. Skal du også i gang med at brodere på lodne stoffer? Og har du lidt svært ved at lure, hvordan du overfører dine broderimotiver til det her stof? Jeg skal til at vise, hvordan man bruger ridteknik, og den er rigtig god til simple motiver, der skal overføres til lodne stoffer, som ikke kan tegnes på. Hvis du gerne vil lære, hvordan man gør, så er du havnet helt rigtigt sted. Kom med indenfor. I denne her video, der skal vi kigge på ridteknikken, som er god til at overføre broderimotiver til stof, der er loddent, stof man ikke kan tegne på, stof man ikke kan kigge igennem. Det er også godt til stof, som ikke kan tåle at blive vasket bagefter. Ridteknikken er en rimelig simpel teknik, og er derfor ikke så god til meget detaljerede broderimotiver. Men den er rigtig god til lidt simple broderimotiver. Eller hvis du gerne bare vil have tegnet omridset op, og så frihåndsudfylde dit broderimotiv bagefter. Ridteknikken kræver ikke, at du går ud og investerer i en hel masse ting. Den er dejligt simpel på den måde. Du kan bare gå i gemmerne derhjemme, og så finde de materialer, du skal bruge for at overføre. Lad os gå i gang med projektet. Tjek min lille webshop ud, hvis du godt kunne tænke dig at købe nogle af mine broderikits, broderimaterialer eller redskaber. Du kan også hyre mig, hvis du har brug for hjælp til et af dine helt egne projekter. Til ridteknikken, der skal vi bruge tyndt papir. Det skal være tyndt både for at vi kan se vores motiv igennem, men også for at det er nemt at rive i stykker. Du kan bruge silkepapir til mønsterkonstruktion, som man kan få i alle stofbutikker. Du kan bruge kalkepapir til tegning, som man kan købe i nogle af de større, lidt lækre tegnebutikker. Du kan bruge madpakkepapir, som man tit har ude i køkkenskuffen, kan fås i alle supermarkeder. Og hvis man er genbrugsnørd, så kan man bruge silkepapir, som tit ligger pakket, ja, når du køber nyt tøj, så ligger det pakket ind i det her silkepapir, eller det ligger inde imellem mellem trøjen, for eksempel, gør det nogle gange. Der er sikkert også andre muligheder, men det er lige dem, jeg har derhjemme. Så skal vi så bruge nogle knappenåle til at nåle vores papir fast med. Vi skal bruge en lang, tynd nål med lille øje, og det er vigtigt, det er en tynd nål, fordi det skal igennem det her fine papir. Så skal vi bruge en sytråd, den kommer jeg lige tilbage til. Og så selvfølgelig en trådsaks. Ridtråden. Når du vælger farve på den, så vælg enten en farve, der minder om dit bundstof, eller en farve, der minder om en af de tråde, du skal brodere med. Det er nemlig sådan, at man, når man broderer, godt kan komme til at stikke ned igennem ridtråden, og så kan det være svært at fjerne den helt bagefter. Det betyder, at der vil sidde sådan små trådender tilbage nogle gange, og så kan det være rart, at det er en farve, der minder meget om, så man ikke lægger mærke til det. Om du bruger en gammel en fra gemmerne, eller om du bruger en af de helt nye, helt almindelige sytråde, det gør ikke rigtig nogen forskel. Bare sørg for, at det er en af de tynde tråde, og ikke sådan en kraftig kinesertråd. Tegn omridset af dit motiv op på dit silkepapir eller kalkepapir, eller hvad du nu har valgt. Og så er du klar til at overføre. Hvis du sidder ved et lidt sart bord, så vil jeg anbefale, at du bruger et underlag, så du ikke kommer til at ødelægge dit fine bord. Jeg har markeret op, hvor jeg gerne vil have mit motiv. Så finder jeg bare ud af at placere det. Jeg kan se kridtstregen igennem her. Og jeg tror, det kommer til at ligge rigtig fint lige der. Så sætter jeg nål i.
Og sæt nålene lidt væk fra dit motiv, så du ikke kommer alt for meget i karambolage med dem, når du skal til at ri dit motiv op. Jeg bruger ikke knuder, når jeg rier, fordi jeg starter fra ret siden af, så det vil betyde, så vil man få en knude der, og så vil man få et langt tomt hop, når man starter på sin streg. Så jeg gør i stedet for det, at jeg stikker ned, hvor jeg gerne vil starte. Tager mit første sting. Lad en ende hænge, og så tager jeg lige et stik mere i samme sted, på samme sted. Og så rier jeg bare derudad. Det kan være en fordel at ri med lidt korte sting. Fordi hvis man rier med for lange sting, så vil det give sådan nogle store mellemrumshop, så man mister sin kurve, hvis man skal brodere noget. Noget der runder. Og man kan blive lidt i tvivl om, hvor mønstret starter og ender henne, hvis det er sådan nogle lange rihop. Det giver rigtig god mening, når man river papiret væk. Plus at jo flere huller vi stikker i papiret, jo nemmere bliver det for os at rive væk bagefter. Hvis du skal overføre meget store motiver, ligesom den her cirkel, som måler ca. 50 cm i diameter, så kan det være en god idé at bruge noget længere sting. Stingene, jeg har riget med her, de måler ca. 1,5 cm. Nu er jeg nået her til øjet på mit lille dødningehoved, og der vælger jeg at gøre det, at jeg hopper på bagsiden og riger det op med det samme, så jeg ikke skal hoppe tilbage til det her sted senere. Og så jeg hopper bare på bagsiden, så jeg ikke får det på ret siden og lader mig forvirre af tråden, der ligger der. Så tror man ikke, det er en del af motivet. Nu er jeg nået til vejs ende på denne her linje, og der ender jeg faktisk der præcis, hvor linjen ender. Så for at få hele linjen med, så hopper jeg lige bagud et enkelt sting, og så over til den næste linje. Og det samme gør jeg her. Men fordi det er slutningen på min ridning, så stikker jeg lige 2 gange, og så hopper jeg lige herud lidt langt væk og trækker min nål ud, så er man inde af vejen. Min startende her, den trækker jeg også lige ud, og der kan man jo være snedig og gøre det fra starten af, så man stikker ned der, og så hopper op der, hvor man gerne vil starte. Et lille tip til, hvis man skal brodere noget, hvor der er mange streger, der krydser hinanden. Man skal huske, at når man fjerner papiret, så vil det jo kun være ridtråden, der står tilbage. Det er derfor en rigtig god idé at sørge for at undgå denne her slags ridning. Det vil sige, at når du så kommer rigende til et kryds, så sørg for at få lagt et sting i krydset på begge leder, fordi ellers så kan man hurtigt komme til at fare vild i, hvad for en kasse det var, der endte eller begyndte hvor. Hvis man stadig synes, det er lidt forvirrende med de her sting, der står alene, så kan man gøre det, at i stedet for at lave forsting, som vi jo gør, så laver vi dobbelte forsting. Så du går tilbage igen og udfylder de mellemrum, der mangler. På den måde får du en helt og udfyldt linje. Slet ikke til at fare vild i. Så er vores motiv riget, og så trækker vi bare vores knappenåle af, og så kan man simpelthen bare rive sit papir væk. Bum. Så står motivet tilbage her.
Og nogle gange så kan ridtråden godt lige hoppe lidt op på den her måde, men så trækker man den bare lige til, og så trækker den om på bagsiden. Nogle gange sidder der også lige sådan nogle små papirfnuller, og der dem fjerner man bare lige med sin nåleende, eller hvis man har skarpe negle. Så er jeg klar til at brodere. Når du er helt færdig med dit broderi, så kan du fjerne ridtrådene. Og hvis man ikke kan se dem på forsiden, så er der ikke nogen grund til at bruge energi på dem, så bare lad dem blive, hvor de er. På retsiden er der ikke særlig meget at komme efter, men der er denne her ene lille en, som jeg lige har klippet fri den ene ende, og klipper fri den anden ende. Og det er på grund af de her bitte små nogen, at det er en god idé at vælge en farve ridtråd, som går i et med enten garn eller stof. Det var alt, hvad jeg havde at sige om ridteknikken for denne gang. Husk, at du kan abonnere på min kanal her ved at trykke på logoet nede i hjørnet. Du kan stalke mig på Instagram og Facebook. Og du kan gå på opdagelse i min webshop, som i øjeblikket er ved at blive fyldt op med en masse spændende ting. Links til alle de her ting, det kan du finde nede i videobeskrivelsen, hvor du også kan hoppe i videoen ved at bruge tidskoderne. Indtil vi ses næste gang, så må du have rigtig, rigtig god fornøjelse med alle dine projekter, og rigtig god hygge.